Velkommen til min blog. I dag der går turen til Budapest. Jeg har været op siden klokken kvart over kvalme. Nærmere betegnet klokken 6, så det er jo ikke så tidligt for mange. Men morgen. Men for mig der er det altså, så er det altså tidligt med klokken 6. Men til gengæld, som sagt, så går turen til Budapest, og de gør det med fodbolddrengene. Vi skal 26 drenge afsted, så vi kan jo godt regne ud, at der kommer til at være fart over feltet. Så jeg håber på en sindssygt fed tur. Vi skal ned til Budapest, se noget af byen, og så skal vi selvfølgelig have lidt at drikke. Det kommer vi jo nok ikke udenom. Men ja, jeg glæder mig til en sindssygt fed weekend, fede oplevelser, nogle gode drenge, så ja, det kan jo ikke gå galt. Lad os se, hvad der sker. In the faded light, you touch my body. I can feel your hands on my skin. Think you got me right where you want me, but you're just in my way. I came to party on my own. Don't need nobody in my soul. I get down to the beat, I lose control. Så er vi nået til hotellet her i Budapest. Vi er jo 16 drenge, der er taget afsted fra morgenstunden af. Resten kommer i aften. De flyver, og jeg tror det er 11:30 eller sådan noget, er her kl. 12. Så de ryger direkte i byen og møder os andre. Vi har fundet en lille bar hernede, hvor vi sad og hyggede lidt og fik noget pizza. Og så har vi fået en barmand på en anden bar til at vise Danmark-Kazakhstan i aften. Så der skal vi ned og hygge. Lige nu der har vi tjekket ind på hotellet. Vi kunne først tjekke ind efter kl. 3. Klokken den er 4 nu her. Så ja, det er lejligheder, og det er, ja, nu kan jeg lige tage en lille sving om her. Men det er sindssygt lækre lejligheder, det må jeg altså sige. Vi har betalt 270 kroner per mand, så man får virkelig, virkelig noget for pengene her i Budapest. Vi betalte små 25-30 kroner for en pizza hver, så jeg tror jeg slap med en 35 kroner for en pizza og en sodavand nede på den lokale. Så det er billigt, og det er sgu meget rart at være her. Det er en lille smule koldt, men altså, sådan er det jo også i Danmark. Men fed tur indtil videre, høj energi, og ja, jeg glæder mig godt nok til at se, hvad der sker i aften. Men nu, room tour. In the shade of night, you're moving closer. We're on our way to cross the line. Think you got me right where you want me. But it's all in your mind. I came to party on my own. Don't need nobody in my soul. I get down to the beat, I lose control. Ayo, I go so low. Boy, you can cool it. Budapest, vi nærmer os kl. 6, den er lige lidt over, tror jeg faktisk. Jeg har lige været nede på nogle af drengenes værelse, der hvor der er rigtig gang i den. Der var beer pong, der var drenge, der hyggede sig rigtig bromance i badekarret sammen. Det var måske, de hyggede sig. Det er kanon, rigtig, rigtig hyggeligt hernede indtil videre. Humøret er højt naturligvis, det skal det jo være på en afslutningsfest. Det er jo sådan en fodboldtur det her med fodbolddrengene. Vi rykkede op og så videre. Så nu skal vi ned, vi skal lige have lidt at spise, og så skal vi ned på en bar og se Danmark, Kazakhstan. Så følg med. Nu går det løs. Det er vores første aften i Budapest. Hey, oh, I go so low.
hvor jeg kan kunne.